1. april, den dag på året, hvor ens moder altid ringer. Han er sikker hver gang, ringer hver dag og siger ting som Morten, din cykel er blevet stjålet. Eller, din cykel er punkteret. Og det er bare sådan lidt, altså, mor, jeg har ikke nogen cykel for helvede. Den her gang var det så en vandskade. Så nu må jeg lige ringe og høre, hvordan det går med den. Så. Tag en dog. Tag en så. Kan du tage en. Hej mutter, hvorfor fanden tager du telefonen? Den ligger lige ved siden af. Jeg vil bare lige høre, hvordan det går med vandskaden. Det går da ordentligt, og der er noget lort. Det er da vores kolde luft, der er fucked up. Og vi har haft alt ude, både af køkken og sol og til alt det lidt regn, som var fint, fordi det skulle komme. Og jeg var dernede i går, og så er det bare i dag, det er helt vildt. Hold da op, hva'? Ja. Har du skrevet alt det ned? Om jeg har skrevet det. Eller har du bare øvet dig på det? Hvad? Hvad mener du dog? Hvad kan du dog mene? Hold da op, nu havler det også på det fine nye gulv. Og nu er det der helt galt. Mor, stop. Bare stop. Ja, men stop. Stop med det fine gulv. Hvad med dig? Har du det Ja, altså jeg er blevet en far jo. Hvad? Jeg er blevet en far jo. Nej, du er ej. Det er næsten en far. Nej. Jo. Næ? En lille næger. Ja. Kom her, lille. Jeg har ikke adopteret noget barn. Var det nu den der film, den hedder Mugabe Mulawi? Min hedder Retno Nukraheni. Det kan du lade få høre, hvem det er, hvad det er. Jeg har også fået mig en lille Napoleonfisk. Hvad har du? Jeg har fået en Napoleonfisk. Napoleonfisk? Der glimter. En Napoleonfisk? Der glimter. Hvad? Der glimter. Hvad glimter? Der glimter. Der er glimmer. Der er glimmer på Napoleonfisken. Hvad? Der... Helvede. Der er sgu da glimmer på. Der glimmer lige der. For helvede. Jeg kan ikke snakke mere lige nu. Jeg skal bare lige sige en sidste ting. Okay. Jeg er i virkeligheden en laks.